Det var en fantastisk dag for Aarhus. Museet kunne nu realisere den glass lounge, som i sig selv bliver et nyt oplevelsesrum for kunst og for mennesker, samt vil sikre gæsterne de bedst mulige adgangsforhold til Your Rainbow Panorama. Jeg har ønsket mig den her lounge, siden museet var undervejs i 2002. Der var det faktisk sådan, at jeg fik Morten Schmidt til at tegne en lounge. Men den blev jo aldrig opført, vi havde jo ikke penge til. Og da Realdania gik ind i det store projekt, og Olafurs Regnbue, der var loungen jo en del af opstigningen til regnbuen, at man kunne komme tørskoet op. Men det har man jo ikke kunnet, indtil jeg så for et par år siden spurgte stilfærdigt, diskret, Sallings Fond, om de kunne være interesseret i det her. Og i og med, at de kunne se, at medborgere i sne og regn og slud skulle rundt om hjørnet her og op, og der var koldt og så videre, så kunne alle jo se, at det var en god ting for Aarhus. Og for vores gæster ude fra verden, der kommer for at se regnbuen. Så man besluttede at sige ja. En donation, som er endt på lige knap 21 millioner. Fordi det er meget besværligt at bygge op i den her højde. Og forstærke og gøre ved. Og så har vi fået et nyt Olafur-værk med oven i købet. Det er fantastisk. Your Condensation, som er en fortætning af vanddråber i form af glas. Og det er dem, der hænger i forbindelse med en regnbue. Regnen er slut. Så kender man den fra spindvæv, man kender den fra sådan blomster i vejkanten. Ikke? Det er egentlig meget smukt og poetisk. Og den de der dugperler sig sammen til en stor sol, som samtidig pejler solnedgangen herude i vest, Brabrand Ådal, når det bliver rød, som det gør om vinteren, så bliver solen rød. Når man kigger fra siden, så er det som om kondensen sidder inde i, måske helt herhen, fra siden faktisk, kan du se, ligesom kondens dråber, som er spejlinger af alle de andre kugler. Jeg synes, det er fantastisk. Hele loungen her, jeg er virkelig overrasket over, hvor smukt det er blevet. Og det bliver virkelig noget, aarhusianerne de kan lige tænke at komme herop og så se solnedgang. Ja, det er fantastisk, ikke? Ja, helt fantastisk. Det blev så meget komplekst undervejs, og det er sjovt, at der kom noget så enkelt ud af det som regnbuen. Og jeg har jo så selvfølgelig fulgt med stor interesse den måde, byen har taget imod regnbuen, og den måde, at regnbuen har taget imod byen, og det har sådan set været en rigtig stor oplevelse for mig at se, hvordan folk sådan i meget bred forstand har taget den til sig, og der er rigtig mange, der har fortalt mig om, hvad de har oplevet, og hvordan de har oplevet det, og det der, synes jeg er sjovt, det er, at der er ret stor forskel på, hvad folk sådan siger, og det vil sige, at en af de ting, jeg havde håbet på, ville blive en succes, i hvert fald lykkes, nemlig at alle folk taler om, hvad de så. Det er jo en dag, hvor vi er meget glade, og vi er glade for, at solen skinner, så alle kan se, hvad det er, vi har fået i Aarhus og på Aarhus. En lysfyldt tagpavillon, som i fremtiden vil give plads, rum til masser af oplevelser. Men udover, at det er en tagpavillon, som gør det muligt nu at komme tørskoet sommer og vinter op til Olafurs store regnbue, så har vi fået to rum, som kan bruges til forskellige formål. Ideen med det her rum, vi står i, som kommer til at hedde Sky Room, fordi vi er oppe under himlen, så er ideen her, at man kan få en introduktion til Olafurs værk, som man skal op og se, eller lige har været op og se. Der bliver stillet stole op, man kan sætte sig ned, og på skærmen kommer en større skærm på et tidspunkt. Og så så vil man kunne lære noget om farve, om lyset. Men smukkest er det her, jo når det ligesom på Olafurs lille plastikting derhenne, er totalt transparent, og det hele er totalt åbent. Men der er også en virkelighed, og den skal vi jo selvfølgelig også tage hensyn til. Men det er sådan, det vil vi pege ad hoc.